denne video vil vi vise dig, hvordan du trin for trin bruger din originale dermaroller derhjemme. Det første du skal gøre er at rense din hud grundigt med dine normale hudplejeprodukter. Det andet du skal gøre er at rense din dermaroller med din roller cleaner. Spray blot 2 gange. Det tredje du skal gøre er at tænke på, at dit ansigt består af 5 zoner, som rulles 1 ad gangen. Du kan se de 5 zoner her. Det er nu tid til at bruge dermarolleren. Når du bruger dermarolleren, skal du rulle vandret, lodret og diagonalt 5 gange i hver retning. På den måde er du sikker på, at huden bliver penetreret på den rigtige måde. Det er vigtigt, at du hele tiden strækker huden godt ud, så din hud bliver stram, når du ruller med dermarolleren. Efter hver zone er det vigtigt, at du bruger din lipopeptide lige efter du har rullet. Det er vigtigt, når du ruller rundt om munden, at du puster luft i kinderne, så huden bliver strukket ud. Fortsæt rundt om munden ved at klemme læberne hårdt sammen. Det er vigtigt, at du ikke bruger dermarolleren på læberne. Og så fortsætter du ellers bare med at behandle de sidste zoner. Husk altid at strække huden ud og anvende lipopeptiden, når du er færdig med en zone. Efterhånden som du ruller, vil du blive rød, og din hud vil blusse en lille smule op. Men det er helt normalt. Det er et godt tegn på, at din hud tager imod behandlingen. Efter du er færdig med at rulle alle zoner, skal du anvende en dermaroller moisturizer, eller hvis du ønsker ekstra fugt, så kan du anvende en dermafugtmaske, som er rig på hyaluronsyre og som giver intens fugt til huden. Til sidst skal du skylle din dermaroller i lunken vand og rengøre den med dermacleaneren på samme måde, som inden du gik i gang.